Vi bygger trekanter ud af paller. Tripod. Det er sådan, så aliensene, de kan finde vej til jorden. Skal vi flytte den, eller skal vi? Planen var, at vi tog den her herover, så tog vi den her derover, så tog vi den der og nej, vendte den rundt. Skal vi ikke rykke det lidt mere den her vej over i, så der kunne være en til? Altså, det skal være flad her, og den her vej også. Ja, så kommer der til at stå en her, og en derovre på stå, ikke? Det er ikke bedre, at midten så peger ind teltet, end peger sådan skråt ud den vej. Jeg tænker, det der kunne være fedt her, det var, at man for eksempel kunne sidde flest muligt. Hvis der står en spids her, så kommer vi sidder i en alle. sofa sådan her, og så kigger sådan her. Nå, okay, så stil du det op her. Ja. Så kom. Men skal vi ikke rykke den der, så vi passer først, så? Jo, så kom. Udebart er på lille svin. Der er en sukkerfant nede i malingen. Du er sikker på, at det er sort, det her? Det ser ikke særlig sort ud. Det ligner det er grå! Hvorfor er det grå? Hvorfor er det grå? Jeg forstår det ikke. Det skulle være sort. Ej, prøv at kigge på låget. Hvordan var det så at lige tro, at alt det, man havde lavet, det var forgæves? Det var godt. Ikke bedst. Hvad laver du? Jeg laver lampeskærme til loungen. I flotte farver. Hvad er der sket, Ronja? Det er graffiti og modvind er en dårlig kombi. Matchy, matchy. Ah, matchy, matchy. Hvad? Slap nu af, dame. Du kan også bare spørge Markus. Fandt du nu? Fandt du nu? Ja, nej, jeg skal lige gøre den større. Vi har fået Mentos. Mentos har været super nice og givet os gratis ting. Hvorfor er det? Det er fordi, at sponsorudvalget, a.k.a. mig og Markus Musen, vi har været totalt dygtige og skrevet ud til alle mennesker i verden. Og spurgt om gratis ting. Og dem, der svarede os, det var så Mentos. Og kun dem. Mentos vækker tigeren i dig. Vi har lige fået Mentos og Vegas. Hvordan kan det være, at I bliver bedre herinde til at få Mentos? Det giver sådan styrke til at male blomster, blandt andet. Det holder en i gang. Du bliver super hurtig. Du får energi. Mentos til alle de rukker i jer. Det er sygt nice, hvis vi bliver sponsoreret af Mentos. Hvorfor? Fordi så har man noget at tygge på. Hele tiden. Mentos. Wow, det går ikke. De er lidt tørre. Jeg har smager de utrolig meget pebermynte. Lækker, lækker.
Det er nok over tyggegummi her.